Ingen pølser kom til skade under optagelserne. Så vi skulle få skåret alle de kiler her. Nå. Jeg har lige holdt frokostpause og så er vi i gang her. Og så sover vi igen. Og det er stadig lørdag. Stadig lørdag. Fokus. Meget tid. Nu tror jeg snart, at jeg begynder at regne.
away. Der er en mand, der skal redigere fjol. Det er hårdt, og så er det hårdt. Thank you.
Ingen reklame, tak. Det er der, hvor du står. Ingen reklame. Jeg har ikke noget mod, men vi censurerer lige nogle ting, der ikke skal komme med. Det er derfor, jeg har sat tape over. Altså, det er helt andet, skal vi da. Jeg har jo ingen udstyr til det. Jeg ved ikke, hvordan fanden gør det på TV, men jeg har også glad, jeg har på min egen måde. Nu er jeg ved. Der er ikke meget pladser. Og man rører rundt på. Der er ikke, næsten ikke plads til, man rører rundt.
grund af, ja, at det blæser for meget, eller en vis omstændighed og sådan noget. Så kan vi ikke... Ja, så vil savsmålet ligge alt for meget udenfor. Ja, det må jo undre, der blæser for meget. Nu fik vi savet den færdig. Nu skal vi lige passe på fingeren. Vi vil lave sådan. Er klar, så finder vi. Tak, chef. Altså, så vil jeg finde en fløk herovre. Så skal vi gerne. Nu laver vi det hele om. Søndag. Går godt.
Nu har jeg lige været i bad. Hey venner, nu har jeg lige været i bad og sådan lidt. Og sådan noget. Det var del. Klokken blev alt for mange, og så husk at gå ind på min kanal. Og altså, husk lige at trykke på den der klokke. Klokke, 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 klokke. Og sådan noget. Jeg er jo lige ved at skifte tøj og sådan lidt. Jeg skulle lige noget, og ja, vi ses i næste video til endnu federe ting.